Flere og flere danskere bliver rige. Nogle bliver det i kroner, andre bliver det på andet end penge. Men hvordan gør de, og hvad er egentlig vejen til det rige liv i Danmark? Det sætter Penge fokus på i 4 programmer. Her i det sidste program i serien handler det om lykkejægerne, der søger det rige liv i Danmark. Kun en almindelig god liv og har det godt. Resten bliver det meget for mig. Kender du Grønland? Mange kommer langvejs fra og knokler for deres drøm. De fleste af dem, der kommer her, de lever af at samle flasker. Men det er ikke let. Fra sådan en rent statistisk betragtning, så har de ikke så store chancer. Er det overhovedet muligt at arbejde sig op helt fra bunden og til det rige liv her i Danmark? Det søger vi svar på i aften. Og vi starter hos nogle af lykkejægerne. Dem, som vi møder overalt på gader og stræder. EU-medborgere fra lande som Rumænien og Bulgarien. De søger det rige liv her i Danmark som gademusikanter, skopudsere og flaskesamlere. Mihai Berixas er 32 år og rumæner. Maestro, musica. Han har forladt EU's fattigste område i Rumænien, hvor en arbejder tjener en sjettedel af en dansk. Nu forsøger han at arbejde sig op fra bunden i et af EU's rigeste områder, Storkøbenhavn. Nogle gange var det hårdt, men jeg mener, hvis du bliver optimist og er altid en positiv person og lidt ambitiøs, du skal have meget ambition, eller du kan ikke lave noget. Så du kan lave det egentlig. Han er ankommet med bussen fra Bukarest til København for 3 år siden, uden en øre på lommen, uden et sted at bo og uden at kende en sjæl. Hej. Men lykken er ved at vende. Mihai Berixas har nu tag over hovedet og fast arbejde. Jeg arbejder som gartner. Og så betaler han skat. It's 3 kroner for one egg. Ja. Efter fyraften på jobbet møder han ind her i Kirkens Korshærs varmestue i Istedgade for at give 4 timers frivilligt arbejde til samfundets allersvageste. Jeg tror, vi har. Det bliver der sat pris på. Ja, det er meget rart. Det er meget rart, ja. Man kan komme og få det mad der, og det koster næsten ikke noget. Det er jo rart. Okay. I'll give you one today. But tomorrow you have to come to buy if you want. Ja, jeg elsker at blive frivillig. Jeg mener, du skal tænke nogle gange med din hjerte. Ikke altid på penge og penge og penge. I aften har Mihai Berixas vagten sammen med en anden rumæner, Mario Ulrich, som er 38 år. Også han har forladt Rumænien